Den her video kommer til at handle om flokmentalitet, om hunden er et flokdyr, og om vi er et flokdyr. Og dertil kan jeg sige, at det er vi. Begge to hunden er et flokdyr, mennesket er et flokdyr. Og dermed er vi begge to også øhm, sociale individer, kan man sige. Så er hunden er et socialt individ, det er vi også. Det er der mange andre arter, der også er. Og når jeg siger arter, så skal vi bare lige også have defineret, og det vil jeg gerne, hvad er det for en art? Det er en hund, og hvad er jeg for en art? Jeg er et menneske. Det her kommer til at være en video af en række videoer, og, vi, og en række videoer, det vi kommer til at koncentrere os om nu, det er det her med flok og flokken? Jeg skal nok komme ind på det. Der kommer også videoer om øh, lederskaber, om mentor, om hierarki og dominans og grupperinger. Det har selvfølgelig også noget med det her flok Mentalitet, flok, danse, flok, ting at gøre, og pseudoflok. Pseudo um, men det er ikke her, du ser det i dybderne. Det skal du se i de andre videoer.